T-Bob, jeg vil ønske, der var andet at lave, end at bare se på nogle får få klippet sit hår. Skalperet vil jeg hellere kalde det. Ja, det er en dårlig dag for os begge. Jamen Scott, lykke kommer ikke bare af ønsken, men af at gøre noget. Jeg tror ikke på alt det pjat om lykken, Patty. Det gør jeg. Desuden betyder det uheld ikke at tro på det. Nå, men jeg vil altså have noget sjov. Lykke eller ikke lykke. Kig engang på disse planer, Patty. Den nye fabrik bliver virkelig spændende. Uld, tekstiler, alt. Ja, det ser flot ud. Hele byen er da taknemmelig. Med den nye fårerace, du har udviklet, kan vi klippe fårene dobbelt så tit. Og mange indbyggere som mig her vil nu få arbejde. Hey, det er sjovt! Undskyld, Patty. Men jeg må hellere hjælpe Scott, inden han bliver flået. Tak, far. Det var tæt på. Det er du ret i. Scott har brug for noget øvelse. Det er ærgerligt, du ikke er et får, T-Bob. Så vil jeg klippe dig. Ja, men det eneste, du vil få ud af det, er ståluld. Hvorfor går I to ikke ud og ser til resten af fårene sammen med Mike, inden I laver mere ballade? Du har ret, far. Det var faktisk en tæt barbering. Hey, Mike. Spiser de her får ikke andet end græs? Jeg kunne til enhver tid godt spise en osteburger. Ja, du kunne spise en osteburger hvert minut, hvis du kunne. Det er ved at blive sent. Det er på tide at... Nej, vent, se! Jeg har fundet et firkløver, ligesom Patty sagde, jeg ville. Jeg søgte lykken og fandt den. Det var ikke det, han mente. Du skal søge din egen lykke, ikke dyrke den. For nu af vil der kun være den irske lykke tilbage til os. Gad vide, om din ven har ret. Se! Det har ikke været uvejr. Hvor kom regnbuen fra? Det ved jeg ikke, Mike. Men jeg tager ved på, at der er en krukke med guld for enden af den. Lad os finde det. Kan du pludselig føle lykken, Scott? Denne form for lykke er anderledes. Ja, det ved jeg. Den vokser på dig. Pas på, T-Bob, at du ikke går for langt ud. I er langt ude, hvis I tror, I kan finde guld her. Ja, han har ret, knægt. Det er på tide, vi tager tilbage. Der er ikke noget her. Kom nu. Jeg ved helt sikkert, der er guld i de her klipper. Og jeg har lige fundet en guldgruppe. Se! Ved alle trolde i verden, jeg tror ikke på, hvad jeg ser. Nå, men jeg gør. Min firkløver bragte os lykke. Du mener vores firkløver, T-Bob. Lad os fortælle far det. Scott, tror man på lykken, kommer lykken. Og så vi guldet. Ja, vi så regnbuen, men der var ikke noget guld. Jeg tror, de har set syner. Men vi så guldet, far. Og jeg ser ikke syner. Er I helt sikre på, at det var guld og ikke noget andet, som skinnede i solen? Det er rigtigt, at bakkerne tit spiller en et pus. Desuden vil de tro på alt efter, at de fandt firkløveret. Ja, det var et firkløver. Hvis de vil have mig undskyld, herr Tracker. Jeg skal ud og drive fårene sammen nu. Hvorfor lyver Mike? Vi så guldet. Er det ikke rigtigt, T-Bob?
Jo vist, Mike er fyldt med bluff og sludder, ligesom det slot Patty fortalte os om. Du mener Blarney-slottet, T-Bob. Skal vi ikke tage dig uden tur? Jeg mener stadig, det er noget sludder. Hvem sagde, det var sjovt at kysse Blarney-stenen? Faktisk skulle det gøre dig mere veltalende, Scott. Du ved nok smarte ord, som ingen forstår, men lærer som om de gør. Hej, lad mig prøve. Jeg vil gerne være veltalende. Du har brug for det. Deres værdifulde hjælp bringer mig i dyb taknemmelighedsgæld til dem. Nu, da jeg er blevet en velformuleret og veltalende ordets mester. Du er rigtig nok blevet en ordets mester, men ordet er D-U-M. Kom så, I to. Stop jeres ordkløveri, og lad os se resten af slottet. Historie har altid interesseret mig. Du bliver snart selv historie, T-Bob. Se alle de påskeliljer. Jeg synes at se en del ukrudt i haven. Nu begynder du at tale sund fornuft, T-Bob. Hvad i alverden skal de her for? Hvad de end skal, er de i hvert fald ikke ude at plukke firkløver. Kom! Jeg ville ønske, vi havde Tordenhøen i stedet for den her lejede bil. Fase 1 hastesag. Vælg de bedste agenter til mission i Irland. Nej! Hele familien og Tracker rykker til undsætning. Du har delvis ret, Scott, for I for jeres vedkommende skal blive i sikkerhed på gården. Julio Lopez. Beskæftigelse, fysiker, transportkodenavn, dragefly. Ekspertisen ligger i internationale missioner. Burns, beskæftigelse, arkitekt, transportkodenavn, ravn, amfibisk køretøj kan være vigtigt. Udvælgelsen godkendt. Sammenkald mobil bevæbnet kommando. Melder samtidig behovet for Tordenhø til denne mission. Det passer, Mr. Mayhem. Jeg har set Brian Burrows skat med mine egne øjne. Hvem er denne Brian, hvad det nu var han hed? I mine ører lyder han mere som en tyv. Det er sikkert en af dine slægtninge, Rax. Hold kæft! Jeg vil høre mere om den her skat. Ifølge savnet efterlod kong Burrow en forsvundet krukke guld. Jeg fandt den nede ved klipperne, ligesom jeg fortalte. Nu har du fortalt det. Forsvind! Rax, Dagger, klargør køretøjerne. Vanessa, tjek udstyret. Vi tager afsted med det samme. Men hvad med min andel af skatten? Hvad får jeg? Dit liv. I slipper ikke godt fra det. Må troldenes 1000 trolddomspiles forbandelse gennembore jeres sorte hjerter, hvis I forstyrrer guldet, som er bevogtet af småfolket. Jeg vil ikke bryde mig om at blive spildt af de trolddomspile. Stop det sludder. Lad os hente skatten nu. Du og T-Bob bliver her. Jeg har nogle vigtige forretninger, jeg skal have ordnet. Opfør jer ordentligt, I to. Du skal ikke bekymre dig. Vi vil være så gode som guld. God idé, T-Bob. Vi leder efter guldet, så vi kan vise far, at vi virkelig så det. Hvad har jeg at frygte? Jeg er modig, tapper. Nå, jeg har jo stadig mit firkløver. Og ondt i maven. Vi tager gummiflåden hen til guldkrukken. Vi kan ikke synke den her. Det sagde de også om Titanic. Det her er farligt, Scott. Jeg forventer at se et isbjerg hvert øjeblik. Vi kunne ikke komme hen til enden af regnbuen. Oppe. Og fra klippen. Det her, det er den eneste måde, vi kan komme ind på. Det eneste, jeg er interesseret i, er at komme ud af den her. Hey, hvad skete der med din smarte talemåde? Hvad mener du? Jeg taler da altid pænt. Nå, det synes du. T-Bob! Hvor er du? T-Bob! Jeg drukner.
Brug teleskopet til at forlænge dine ben. Det gør jeg også, men jeg rører ingenting, der er for dybt. Og for sent!